så begynder jeg jo ellers med mine forskellige drys. Det er de her helt fine, sprøde rugbrødskrotoner. Og og der er fint på. Og igen, der kan man jo også være fantastisk med en røde, hvis man vil have noget andet hyggeligt, man har lyst til det, så er det bare det, man gør. Og så tror jeg nu alligevel, fordi jeg har blevet til lidt af sovs, at jeg vil give en lille smule sådan lidt udenom også. Ja. Hvor er den flot, Ole. Den er da blevet ganske. Det er en fantastisk. 2 retter med blomkål. En god gammeldags blomkålsracine. Og blomkål bolognese. Og mit er jo så, hvad skal vi sige, en rustik afdel. Det vil sige, at den er ret rustik. Den er meget rustik, men du har dog anlagt det på. Jeg synes måske, den der tager sig bedst ud inden det her. Måske. Det er jo noget sige. Jamen, er det ikke det, der kommer? Er det det? Ja, det er vores plads med. Nå, Ole, skal vi til at smage på? Ja. Hvor er det, at der er ting, der kommer på bordet? Er det ikke det? Jamen, det er sådan, det kan være. Nu skal vi jo gå videre. Jeg er meget spændt på at lave den her. Ja, Det ligner ikke, at vi får den derhjemme. man kan jo også. Må jeg lige sige til dig, at du skal jo altså have lidt smule dressing. Du kan tro på, at det er. Du kan også købe et stort blomkålsrøde, hvis du finder det kan man købe. Det ser bare så pænt ud. Rigtig tøser. Må jeg starte med at smage på din sovs? Ja.